Velkommen indenfor her i Unibet TV-studiet. Topholdet i Premier League Chelsea har besøg af Southampton søndag eftermiddag. Vi skal spille på kampen. Lad os begynde hos dig, Mikkel. Hvad siger du til det? Ja, Chelsea kommer efter en katastrofal skuffelse, men de par gange, de har oplevet skuffelser i den her sæson, så har de også vendt det ret hurtigt. I de sidste tre kampe, de har vundet i Premier League, har de vundet med præcis et mål, så det tror jeg, de gør igen. Jeg tror, han får hævet dem op, Mourinho, selvom de ikke spiller godt, det må vi sige. Hvis den skal gå hjem, og min skal gå hjem, så skal de vinde med 1-0, for jeg tror ikke, det lykkes Southampton at score. Jeg tror altså, at han får lukket af dernede bagved Mourinho og hans forsvarsspillere, så ingen mål fra gæsterne Southampton. Han bud for mig. Mm-hmm. Jamen, så er vi for en gang skyld uenige, fordi også på Chelsea, det røg op. Efter deres exit, men det er stadigvæk ikke højt nok til, at jeg bare vil spille en Chelsea-sejr. Til gengæld så slog det mig, Mourinho jo sagde, at vi røg fortjent ud, fordi vi ikke kan finde ud af at dække op. Jeg tror stadigvæk ikke, at de har lært at dække op, når de møder Southampton, så begge hold sko. Lidt uenighed. Find dit favoritspil, se om du tror på Per, jeg eller Mikkel, eller noget helt fjerde. Og det kan du finde inde på unibet.dk.